Hej med jer. Velkommen til min blog. Velkommen tilbage til nogle af jer, der har set med tidligere, og velkommen til jer, som måske kigger med for første gang. Det er blevet mandag. Vi er i gang med en ny uge. Vi er i gang med en ny måned. August har vi sagt farvel til i går. Og i dag så er vi jo så gået ind i september. Nu håber jeg, at I kan høre, hvad jeg siger. Jeg har lige opvaskemaskinen til at køre derhen. Nogle gange så larmer det frygtelig meget med den. Vi skal i gang. Jeg skal prøve at finde min gode energi. Ikke at den gode energi er sådan helt væk, men den har også været lidt dårlig på det sidste, så jeg skal sådan lige prøve at komme tilbage til en god hverdag, nogle gode rutiner, spise noget ordentligt mad, prøve at slappe af. Og når jeg siger prøve at slappe af, så siger jeg, at det er på sådan en måde, fordi jeg godt ved, at det bliver svært det næste stykke tid. Vi er ved at få gravet fjernvarme ned i vores by, og allerede i dag kom det larmede de voldsomme klokken 7. Lidt efter stod der en mand inde i vores have. Han havde ikke banket på eller noget, men han var så i gang med at filme. Lige at banke på, når man går ind til folk, og så siger man, hej, nu kommer jeg lige, og jeg skal lige tage nogle billeder og sådan noget. Og det vil være okay, synes jeg, at være på sin plads. Men det er måske bare mig, der er indrettet sådan. Huset, det runger, og det rumsterer, fordi når man kører med sådan nogle gravkøer og på sådan nogle lavefødder og sådan, så det er sådan, man kan høre, det klirrer, de glas, der står lidt tæt sammen, og de billeder, jeg har været inde og skubbe billederne ind på væggen, så jeg er helt sikker på, at der ikke falder nogle billeder ned inde i min gallerivæg. Jeg tror også, det var fordi, jeg nævnte det for ham, at det hele det runger lidt, og sådan, så gik han og tog billeder af hele huset, fordi jeg tænker, så vil han sikre sig mod at der ikke kommer yderligere revner. Og han så har dokumentation for, hvordan huset ser ud nu. Og ja, der er revner i vores hus, og vi skal have netpudset på vores hus også, så jeg vil indhente nogle tilbud. Det bliver lidt spændende, hvem der får æren af at skal ordne vores hus. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Nu er vi i gang. Jeg prøver lige, jeg har været lidt, det skal jeg ærligt, lidt negativ og lidt sådan grådhabil, eller sådan, jeg er ikke så god til den her larm. Jeg har haft så meget larm det sidste stykke tid her, på grund af alt det her med gravearbejdet og et hus, der skulle rives ned hernede i byen, og alle de andre veje, som også skal have fjernvarme, der har de jo også kørt forbi, fordi vi bor på sådan en hovedgade. Så der har de jo også kørt, så vi får alarmen til, når de henter materialer og noget, hver gang, at der er en ny vej, så kommer de jo her forbi. Og det, man skal ikke undervurdere, hvor meget at larm det gør ved ens krop, åbenbart. Og ved mig, som er lidt lydfølsom måske også, og lydsensibel, hvad sådan noget hedder, har hovedpiner og ja, PTSD, det har jeg jo også efter trafikuheldet. Og det ene med det andet, så er jeg måske også lidt let påvirkelig. Det indrømmer jeg da blankt, men jeg kunne mærke, da vi var i sommerhus, hvordan jeg kom ned i et helt andet gear og slappede af. I dag har jeg som om, at hver en celle i min krop simpelthen næsten ryster, og jeg er sådan i defense, forsvar hele tiden, og jeg gider ikke rigtig være sådan, nu prøver jeg lige at vente. Jeg tænkte, hvis jeg tænder kameraet, så kan jeg da mindst ikke sidde her og være sur. så nu har jeg valgt at være glad, og der er lige en, der skal ringe til mig her om lidt, ringe tilbage med noget angående det her med netpus, og så når han har gjort det, så vil jeg lige tage ud i samfundet lidt, for jeg trænger lidt til at komme ud i samfundet. Jeg skulle have været til TV2-koncert i fredags, og Håkon spillede også, og Alpaca, men der havde jeg det skidt i fredags. Jeg skulle have haft sådan en rigtig dejlig romantisk aften med min kære mand. Det blev det aldrig til. Jeg har haft noget hele ugen, der har drillet mig, både noget med halsen, og så fik jeg noget med maven, og noget med, ja, det ene og det andet. Ja, så heldigvis så havde min søn også fået en billet i julegave, så ham og min søn og min mand havde en god aften. Og jeg har tudet over det mange gange. Og så sagde jeg, nu kan jeg ikke tude med, fordi så får jeg bare ondt i hovedet også. Så nogle gange så er det irriterende at være kroniker på mange måder. Og så når der så stod noget til os, men der var ikke noget at gøre. Jeg ser også, det er ikke sådan, jeg er i tvivl om jeg kan komme med, eller jeg måske kunne komme med, eller noget. Jeg kunne bare ikke. Så er der ikke så meget at gøre, og så er det sådan der. Og lørdag, der skulle vi også noget. Søndag skulle vi også noget, og
ja, alting bliver jo altid nogle gange vendt op og ned på, når man ikke kan. Så jeg har været meget hjemme. De sidste mange dage og dagene op til havde jeg faktisk skånet mig selv for, at jeg kunne komme afsted fredag, så meget for det. Men i dag, der må jeg altså lige ud af døren. Jeg skal ud og hente noget klister. Og hvorfor skal jeg ud og hente noget klister? Det skal jeg, fordi jeg har købt noget, der skal op på væggen. Og så jeg skal ud og hente noget tapetklister. Og havde jeg troet, at jeg skulle til at tapetsere? Nej, egentlig ikke. Men jeg fik en spøjs idé. Jeg blev inspireret, jeg blev influeret af den søde Pernille, der har Pernilles Daily på Insta. Og hun havde lavet det mest smukke gæsteværelse. Og det var med tapet og noget, og jeg blev helt... Så gik jeg fuldstændig i tapetmode og tænkte, vi har jo selvfølgelig ikke lige 3 meter til loftet oppe i soveværelset, og heller ikke i gangen og noget. Men det var de 2 steder, jeg sådan kunne se, at jeg kunne putte tapet ind. Men så faldt jeg over noget tapet, og så tænkte jeg, hvorfor egentlig ikke prøve det? Hvad kan der ske? Altså, det kan være, det ser... jeg vil så sige, det er så dyrt tapetet, så det håber, det bliver pænt. Jeg tror, det bliver pænt. Det koster 500 kroner rullen. Og I siger det ikke til min mand. I må ikke sige det til ham. Ej, det er jo jeg også selv betalt det, så selvfølgelig må jeg have ham. Men han var også faktisk positiv, da jeg viste ham tapetet. Jeg havde ikke troet, at jeg fik... Fordi lige da jeg sagde tapet til ham, så sagde han... Der kigger jeg godt til, at han fik sådan lidt... Han fik så lidt synkebesvær. Men da han så tapetet, og da jeg prøvede at holde det op, der kunne jeg godt se på ham. Det var måske, det var nok blive okay. Han er faktisk altid med på mine idéer, når det er. Når først jeg lige kommer ind over og sådan får det. Så synes jeg altid, det bliver godt. Og hvis ikke det bliver godt, jamen så er der ikke noget at gøre ved det. Så har jeg prøvet det. Men ellers så går man og tænker, at det kunne måske være pænt og sådan noget. Jeg havde jo forsvoret, at det skulle bare være fuldstændig hvidt oppe i soveværelset. Men nu kan det godt være, at det bliver lidt anderledes. Jeg er stadigvæk lidt i tvivl, om jeg skal starte op i soveværelset, og så tapetsere derop, eller jeg skal starte ned i gangen. Men jeg tror, jeg starter i soveværelset, og bliver der så lidt tapet tilbage. Det kan også godt være, at det bare skal være en væg nede i gangen nemlig. Så jeg tror faktisk, jeg har købt 2 ruller, det er 20 meter. 20 meter tapet til 1000 kroner. Ja, sådan er det. Og nu vi er ved Vinted, så kan jeg lige vise jer. Jeg kan lige hænge den op her. Jeg har købt en kjole på Vinted. Jeg ved, det er en kjole, sådan en vintage kjole, der er købt i London, stod der. Og jeg tænkte, da jeg sådan lige kiggede på den, så tænkte jeg, den kan jeg ikke være i. Der er bindebånd og sådan noget her. Men nu går jeg lige lidt væk igen. Den er faktisk rigtig sød. Jeg kan passe den. Det er jo det fede af det. Så det er bare så fedt. Jeg kan have en lille cardigan udover eller sådan noget andet, og så have nogle sneakers på også. Det elsker jeg at på. Kjole og sneakers, det synes jeg er noget af det fedeste. Eller et par vinterstøvler henad. Så den er jeg også bare rigtig glad for. Og jeg havde fået et billede her forleden af den søde Pernille fra Holbæk af. Hun har sendt mig det her smukke billede her. Skal I se. Med et skib på, og jeg elsker den her tegning. Og den der kommer til at hænge her, Pernille. Jeg ved, du ser med, så nu skal vi se, hvor jeg kan filme det bedst. Hej med jer. Sådan der. En lille gallerivæg er ved at opstå her. Og jeg synes faktisk, det er ret fint. Jeg er glad for det. Og det er let og fint at kigge på. Meget, meget glad og taknemmelig er jeg. Ja. Jeg har taget blomsterne her. De der blomster, jeg havde ovenpå, har jeg taget herned på skrivebordet. Jeg havde altså ikke lige flere grøftekantsblomster derude. Det er jo så billedet, når man ligesom kigger ud her. Skal ikke lige føle sig filmet derude, men masser af lastbiler og lejede biler og gravkøer og jeg ved ikke hvad altså. Ja, og her på bordet, I havde jo set, at jeg havde købt, jeg tror jeg fik vist jer, at jeg havde købt den her Keurig. Og Maries rum havde jeg også købt. Det der har lavet renoveret et hus nede på Sicilien. Men så har jeg købt på Vinted også den her Create.
Og det er medforfatteren fra denne bog her, der også har lavet den her. En skøn bog. Og det er lige mig også. Altså, prøv lige at se med en gang. Altså, det er jo... skal lige passe på, at jeg ikke ødelægger den. Skønne tip og tricks og idéer. Og, jeg elsker det. Så jeg er rigtig blevet inspireret her på det sidste. Og manden sagde, hold da op, det er mange bøger. Ja, altså, men det er sådan måden er. Det er det, de unge kvinder på 53 vil have. Bøger på deres sofabord, og jeg tror, han lever med det. Jeg synes, det er hyggeligt at kan tage en bog frem. Jeg er jo ikke en, der læser sådan nogle romaner og krimier eller noget. Jeg læser coffee table books, og jeg er til billeder. Så har jeg lige fået klaret nogle ting, jeg skulle telefonisk. Lidt spændende. Vi skal jo have huset netpudset, og så skal det være hvidt. Jeg har snakket med 2 murermestre, og jeg synes begge 2, de er lød til at have styr på det. Så må vi se, hvem der kan gøre det bedst. Hvem der kan komme med det bedste tilbud. Så er der det. Det er okay, og man må jo godt indhente et par tilbud. Og så må man se, hvem der er kemi med, og hvem der måske har den bedste pris. Nu vil jeg lige pakke en vand i tasken, og så vil jeg smutte ind og købe tapetklister. Og så håber jeg, at jeg lige har god energi også til lige at forhandle lidt. Og vil lave noget god mad også i aften, fordi Peter skal til Afrika i morgen og kommer først hjem lørdag. Så det kunne være dejligt lige at lave lidt god mad og sidde og hygge os i aften. Godmorgen. Det er tirsdag den 2. september. Vi er i gang med dagen. Jeg har været tidligere op. Og hvorfor søren har jeg nu stået tidligere op? Det ligner jo ikke mig. Nej, men han skulle op klokken 3 i nat. Og han er jo over alle bjerge allerede. Skulle til Billund, tjekke ind, har fløjet til Amsterdam. Og jeg ved, der har jeg lige hørt fra ham, at han er nede. Skal videre til Afrikas land. Rwanda, og skal på messe dernede indtil lørdag, der ser jeg ham igen, så det er lidt mange dage, jeg savner ham allerede. Vi har været altid, og han har rejst meget, så. Men derfor kan man godt savne hinanden, og det gør jeg altid. Så det er tirsdag, og i dag skal jeg tapetsere. Jeg har sat vækkeuret klokken 6 og tænkte, jeg vil lige nå et bad, inden at de begynder at grave i dag ude på den her savanne her. Og så må jeg bare sige, at det var åbenbart ikke tidligt nok, fordi da klokken den var 7.04, der kunne jeg se, der var uden for vinduet. Vi har også nogle matte vinduer i badeværelset, men der kunne jeg så høre og se, hvordan de gik ud foran vinduet lige og snakkede. Og så det må være sådan. Men Peter har heldigvis mærket op, hvor der er strømkabler og noget, og jeg går ud fra og håber, at de ikke graver i noget af det, som de har fået at vide, det ikke må grave i derude. Vi har jo lige fået lavet helt nyt noget kloaksystem og noget derude, så fingers crossed. Ja. Nu fik jeg en tusse i halsen. Jeg fik ikke filmet så meget i går, efter jeg havde været ude og handle. Og jeg havde glemt at få vand med. Jeg havde glemt at få en lidt kiks med, eller et eller andet, det plejer altid at have, når jeg er ude at handle, lige fordi jeg havde ikke spist nok. Jeg var faktisk lige det første sted, jeg var ude af bilen og var inde i byggemarkedet. Da jeg kom ud af bilen og kom lige indenfor i butikken, så måtte jeg lige stå lidt sådan stille, fordi jeg også simpelthen ved at besvime. Jeg kunne mærke, at det begyndte at sorten for øjnene. Det har taget lidt tid, efter jeg har været syg i weekenden og kom ovenpå, så ja, det er sådan lidt svært. men energimæssigt, så må jeg bare sige, at selv når man jo ikke er maveopereret, så kan sådan en gang opkast og det der være hårdt nok at komme ovenpå.
Så det må jeg bare sige, det er det også lige lidt den her gang, når det er... jeg ved ikke, hvad det var. Jeg havde nok bare spist et eller andet, jeg skulle have trådt i. Men ja, nu prøver jeg, og jeg har sådan lige i går, der var ude at handle, prøvet at finde nogle andre ting, end det jeg lige plejer, fordi jeg synes også, det er ved at køre lidt fast. Jeg sidder lige og får lidt tv i den her jo. Men i stedet for altid at få skyr, så har jeg fået købt mig noget kultur med blåbær i. Og spiser det med lidt friske bær og nogle mandler, og ja, variation er godt, når man skal friste sig selv til at spise noget. Det var morgenmaden, og nu har jeg fået lavet mit klister her. Jeg har lavet det til sådan noget kraftigt papir og taget mængden ud fra det. Og pisket det, nu skal det lige stå og hvile i 15-20 minutter, og så kan jeg faktisk bruge det. Holy cow, hvor jeg ser ud, men sikke en formiddag. Der var lidt med gravearbejdet dernede. Jeg måtte ringe til nogle forskellige, og de var begyndt at grave hen mod, hvor vi lige har fået lavet vores kloak. Da så var styr på det, så kom jeg i tanke om, nu må jeg også hellere komme i gang med det her med at tapetsere. Og nu er det første stykke sat op. Og det er varmt heroppe på overetagen. Jeg skal lige have åbnet vinduerne, men jeg holder også lidt lyden ude fra de graver, så det er sådan delvis åbent kun der. Så derfor er der lidt varmt heroppe. Men det første stykke er jo altid svært, når man så har et hus, der er ikke helt lige. Men nu er det i vatter, og jeg har startet op. Jeg har altid hørt, at det første stykke skal altid være i vatter, og jeg har prøvet det før, så det skal nok gå. Ja, det er bare lige lidt at komme i gang, når man også har skråvæg og sådan noget. Men det ser godt ud, det kan jeg fornemme, det kommer til at blive godt. Så jeg skal lige vise jer det første stykke heroppe. Jesus. Det var sådan lidt på med tungen lige i munden og vatterpas, og man skulle bruge 5 arme og ind i et hjørne under skråvæggen og noget. Ja, men det bliver godt, det kan jeg mærke. Nu skal I se, det flyder lidt med ting, jeg skulle lige skrue noget ned af væggen også, og der er det første stykke oppe. Og det sidder altså fint. Fra nu af, så tror jeg, det bliver piece of cake. Eller, det siger jeg nu. Og jeg har min mors gamle tapetbørste, hun brugte, og så sådan en børste der, og det fungerer så godt. Jeg kan ikke se så vildt med det der med rulle. Jeg kan godt lide at gøre sådan der, lim på væggen, og så bare tapetet op. Og jeg synes faktisk, det sidder helt lige og sådan noget. Det kan godt være, det ikke ser sådan ud, men det gør det altså. Og jeg har haft vatterpasset på, så jeg tror, det bliver skide godt. Og I kan godt lige komme, jeg kan lige rulle det lidt ud her, så I kan se. Det var så det hjørne, der kommer af. Det gemmer jeg lige, fordi det kunne godt være, at jeg kunne lave en eller anden lille fin æske eller noget af det bagefter. Eller man lige kommer til at mangle et eller andet sted. Så ja, jeg synes, det er ret flot, det her tapet her. Så er det bare ved at komme i gang. Jeg har heldigvis lige taget lidt med heroppe og drikke, så jeg lige kan få væskebalancen i orden. Og hernede der graver de jo simpelthen sådan nede i haven der, så det er fedt, er det, ja. Så pænt. Jeg er sådan vildt begejstret. Jeg synes, det er pænere end bare lige. Altså, ja, jeg er ret begejstret. Jeg må godt prøve at komme tæt på og så se mønstret. Det er sådan, det er blåt og gråt, og så er der sådan lige lidt gnister i det også. Jeg synes, det er ret så lækkert af det. Så nu mangler jeg ikke meget der. I kan se bare lige 2 baner mere, så er jeg i mål. Og så skal jeg have ryddet op bagefter. Fedt. Ja, sengen er blevet fyldt med 2 dejlige madrasser, og der kommer sådan en dejlig bred
topmadras på også. Der er en kold og en varm side, og jeg ligger på den kolde altid, har jeg valgt, vi skal ligge på. Så det må man finde sig i. Han fryser godt nok altid, men så må han varme sig for mig, for jeg har det altid varmt. Og igen, når man har lyset tændt, så ser det lidt voldsomt ud. Og jeg har den lyseblå lampe derinde. Nu kommer der snart nogle flere puder, jeg har bestilt på Vinted. Dem har jeg ikke lige stået og arrangeret, det beklager jeg. Det er ikke måske ikke så vloggervenligt, at man ikke har sat dem rigtig pænt. Men jeg tænker godt, I kan danne jer et billede af nu, hvordan det ligesom ser ud. Jeg er rigtig glad for den her loftlampe også, jeg fandt. Jeg synes, den passer godt ind i stilen også. Men det sidder der nu. Og hvis det falder ned over ørerne på mig i nat, så må jeg jo se. Men det tror jeg ikke. Og så bliver døren, den får lige en gang grunder mere, og så noget rigtig spejlblankt hvidt maling, sådan noget glans 90, som alle de andre døre i huset også får. Og jeg er i gang med, det er sådan en lang proces, og det er sådan noget et vinterprojekt, som altid smider min håndled for sådan helt vildt. Men jeg er faktisk jeg er rigtig godt tilfreds med resultatet her. Jeg synes, det er blevet ligesom jeg gerne vil have det. Så en aften her, der vil jeg gå lidt på held. Jeg skal hente, eller Emil han kommer lige om lidt. Og så har jeg lovet at køre ham til Vejle og køre ham hjem. Så nu vil jeg lige gå ned og blive færdig og få vasket hænderne og de ting jeg har brugt. Få dem vasket af også. Godmorgen. Jeg står lige og nyder morgensolen lidt. Jeg tror, det er lidt køligt derude faktisk, men jeg har da sovet. Jeg blev bare vækket meget tidligt. Og jeg tror ikke, den er meget mere end sådan lige lidt i 7, så er der meget larm udenfor. Men så får jeg også noget ud af dagen, når jeg kommer op. Og så kan jeg filme noget til jer. Men min hofter kan godt mærke, at jeg har været i gang med at tapetsere i går, så det er meget op og ned med benene, og mange gange op og ned ad trapperne. Men jeg synes resultatet, det var det hele værd. Først så står det lige på morgenmad. Jeg har faktisk ikke helt besluttet, hvad jeg vil i dag nu. Så nu skal jeg bare lige i gang. I får lige et lille glimt af dagens outfit. Bukserne, dem har jeg fundet på Vinted. Det er Sissi bukser. De er så komfortable at have på. Og så trøjen, den har jeg sådan en med 3/4 ærmer, en trøje jeg lige har købt. Eller i London, og det er selvbetalt, og jeg glemte, at jeg har selv betalt det hele. Men det er bare sådan et rigtig dejligt hyggesæt her på, og så stadigvæk, så synes jeg egentlig, det er drønsmart. Jeg er helt vild med den her farve her. Ja. Så det bliver dagens outfit. Nå, så kom Milo og jeg i bilen, og nu må vi se, om vi kan komme ud her overhovedet. Men vi skal på tur. Jeg har besluttet, at vi tager et smut ud til Tinetgård, og vi har taget madpakker og vanddunke med, og så kan jeg lufte Milo lidt derude i den flotte natur også, og bare lige få lidt luftforandring, inden vi hygger os i aften. Så ja, hvad siger du, Milo? Ikke så meget afsted med os.
Lige vente lidt, Milo. Jeg skal lige have sådan. Tak. Det er rigtig lækkert. Jeg kom ikke lige til at filme ude på Teltgård. Jeg synes lige, der var så mange mennesker. Nu er det jo et bosted, og jeg synes, det er sådan lidt grænseoverskridende, men også deres privatliv jo. Det er jo mennesker, der bor derude, og jeg synes også, det er meget rart for dem, at man ikke sådan går og filmer. Jeg synes også, det var svært at filme inde i butikken. Det var sådan lige selvbetjening med MobilePay og noget. Men jeg fandt lidt inde i butikken. Jeg kunne have fundet meget. De havde ikke lige hortensia endnu. Det kommer senere. Jeg har før købt nogle tørrede hortensia derude, og jeg kan bestille også, hvis jeg gerne vil have dem. Være sikker på at få dem så i de farver, man har ønsker endda også. Så der er mange muligheder. Men altså, det er jo heller ikke så tosset at gå en lille frisk tur her i det grønne. Der er virkelig lækkert her. Og der er mange agern og sådan noget nu også, så der er mange flotte ting at kigge på. Nå, vi går lige lidt på opdagelse. Jeg har godt nok ikke lige taget de terrængående med her, men det går vist lige. Måske man kan se lidt, når man kommer herhen til kanten. Jeg skal lige finde ud af, at vi går ned her. Der er en helt fantastisk duft lige nu. Det er sådan en rigtig efterårsduft allerede. Nu skal du lige huske, Milo, der er tråd op. Der er tråd der. Ja, det vil være lidt dumt. Jeg ved, du går altid hen til trådet, og så får du stød. Det er nok ikke lige så smart, så. Men der er mega smukt hernede. Det var dygtigt, du lige venter på mig. Jeg skulle lige vise jer, prøv lige at se sådan noget, som er sådan lidt til farver i de her nuancer. Prøv lige at se barken her. Hvor er det flot. Det er sådan et okay sted her. Der er bordbænke og noget hernede, og jeg tror altså også nok, der er en. Jeg har nogle gange hentet manden hernede, når han har gået. Men du må godt lige vente, fordi mit knæ, det er ikke så. Jeg synes ikke, det er så fantastisk og skal gå så hurtigt. Altså, når det går nedad, og der ligger grankogler, så er det altså lidt svært. Ja, tak, Milo. Milo er ikke sådan en hund, der er nem at gå med. Han har altid lige lidt for travlt. Ikke også, Milo? Ja, vi skal videre, skal vi. Ej, altså. Nå, men vi har også madpakker med. Spørgsmålet om vi vil sidde ude og spise dem. Og så lige et af de der vipse der. Eller vi lige vil sidde og spise dem i bilen. Det ved jeg faktisk ikke. Men der er bord og bænke der. Og det er da også meget hyggeligt. Men jeg tror også lige, min ryg den gerne vil sidde. Jeg har så meget ondt i ryggen, så jeg tror også lige, vi sidder i bilen, Milo, og spiser. Så. Det var meget dejligt, var Milo? Nå, men det var ikke koldt derude. Det var dejligt. Milo har lige fået noget at drikke. Jeg skal også lige have en tår. Jeg elsker at være ude i naturen, men jeg kan godt mærke, at i dag, da jeg tog hjemmefra, der troede jeg, at jeg havde mere energi, end jeg egentlig har. Jeg er også rigtig god til. Jeg kan godt lide at gå alene, men jeg synes, det er endnu mere hyggeligt, når Peter er med. Fordi så går han med Milo, og så skal jeg ikke bruge så mange kræfter på ham. Milo, han er en lille hund, men han er en ekstremt stærk hund, og han vil bare fremad. Og det der ryg, det hele tiden giver, når han går. Vi kunne selvfølgelig bare have lært at gå ham ordentligt, ved nogen, der så siger, jamen det er fint nok. Milo, han er 11, og han går, som han går, og han kan også sagtens gå pænt, men han er også sådan en hund, der, det er bare lækkert herude, det dufter, og så går han sådan, og man er lige ved at blive. Så jeg kan godt mærke, at jeg har ikke rigtig kræfterne i dag til det, hverken i min tommeltot, der gør ondt eller noget, så. Men altså bare det lige at komme ud og lige snuse til sådan den der skovduft, og ja, det er dejligt, er det. For jeg ikke går helt kold også, så har jeg jo faktisk lavet sådan en, jeg har lavet en sandwich, Milo. Ja, jeg har lavet en sandwich, så kunne han være der, Milo. Jeg har lavet sådan en gulerods, ikke en gulerods, jeg er træt, altså, hold op. En agurk, ost og masser af
skinke, honningskinke. Og så en masse hvidt brød også. Det er måske ikke lige så godt. Men det er så længe siden, jeg har fået en sandwich på den her måde. Så kan jeg spise lidt af den, og så sørge for at få spist mest af kød og mest af osten. Så haps, haps. Jeg synes, der er noget mega hyggeligt, det der med lige at lave sådan en... det gjorde jeg også før jeg blev opereret med gastrisk sleeve. Det er ikke sådan, at jeg... Altså, men der havde jeg også gerne sådan, vi kørte ud i bil og vej, og så en lille madpakke med eller noget. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Lige at komme ud og gå lidt, og så få en... Og så få en god madpakke også her. Og nogle gange har vi frikadeller med, ikke også, Milo? Det er Milos yndlings. Sagde mor frikadeller? Ja. Undskyld, Milo. Du får lige en lille hapser. Milo, han er sådan en, der får gode bidder. Nå, det var en del madpakke med Milo. Men det var dejligt bare lige at få lidt. Det skal jeg bare være rigtig god til at spise de her små måltider her. Nu regner det, og vi har lige skrevet lidt med farmanden, med Peter, som er i Afrika. Og han skriver også, han savner os, og vi savner også ham. Det er ikke det samme, når han ikke er hjemme. Så er det sjovt at gå tur sammen med ham. Ja, sådan er det bare. Vi er gode sammen. Vi er bedre sammen. Alt er godt. Nu vil jeg køre videre. Jeg tror bare, jeg vil køre hjem. Jeg er træt, men jeg tror, jeg vil køre hjem. Og så tror jeg vil lige vise, hvad jeg har købt. Det er meget lidt, jeg har købt. Så er vi hjemme igen, Milo. Hjemme igen. Jeg kunne godt komme ind. Der var ikke helt spadet af. Der er også en lysregulering lige ude foran os. Til jer, der ikke ved, hvad jeg snakker om, så er det altså, fordi vi er ved at få fjernvarme lagt ned i vores by, og også her hos os. Nå, men hvad købte jeg så? Skal I se? Noget, der dufter. Jeg var egentlig taget derud til et gård, fordi jeg ville købe hortensia, der er tørret. Og det har jeg gjort derude nogle gange, eller en gang. Men det var altså lige tidligt nok endnu. Men jeg købte sådan et bundt her af lavendel. Og jeg siger jer bare, det dufter simpelthen så dejligt. De drysser lidt, men det gør lavendler jo. Men det skal jeg altså lige have op og hænge i soveværelset, tænker jeg. Er det ikke bare flotte? Jeg synes, de har en flot farve. Nu jeg har det lidt blåt deroppe, så tænker jeg, det passer godt ind. Og ellers så skal det bare være et andet sted. Jeg skal nok finde plads til det. Så et fint bundt her med lavendel. Og så er vi på vej mod... ikke vinter, men vi er på vej mod efteråret. Og noget, jeg godt kan lide at bage med også, det er naturligt sødemiddel her. Honning. Jeg ved ikke, om I ved det, men når man bager, har jeg lavet mig fortælle i hvert fald, at så når man putter honning i til brød, så øger det den der gæringsproces, eller sådan, så det hæver. Jeg tror, det er hæveprocessen. Jeg skal ikke kloge mig så meget på det der med at bage brød. Det er der garanteret nogen, der ved meget mere om. Men det her, det er forårshonning, og det står i samarbejde med Tinetgård, og det er fra en, der hedder Harry H. Thomsen i Nørre Snede, lavet i egen bigård, og jeg synes godt, man må støtte de her rimelig lokalt. Vi har også en biavler her i Lindved, ved jeg, men nu var jeg lige tilfældigvis herude og handle, så der er så, Tinetgård har jo simpelthen så mange specialiteter. Jeg kan se, de har masser af blomster, frø, økologisk kød, der er økologiske æg, du kan købe træ derude, du kan altså tørrede blomster, en masse forskellige blomsteropsatser og buketter, friske buketter også. De laver jo kurser og sådan noget også i blomsterbinding og noget. Så det er et rigtig, rigtig hyggeligt sted. Men der var mega mange mennesker derude i dag, og jeg synes ikke rigtigt, at når det nu er et bosted for nogle unge mennesker, som af den ene eller anden måde er havnet lidt der, så synes jeg ikke, at jeg vil lige gå og filme derude. Det må blive en anden gang. Der er høstmarked i øvrigt den her weekend. Så ja, men nu kan jeg i hvert fald få en honning med på et tidspunkt, eller hvis man har ondt i halsen, så lige et lille tip. Tag en honning på en ske, og så gå og sut på den. Altså sut honningen, ikke på skeen, men en honningske, som vi kalder det her hjemme. Min søn, jeg er ikke så god til det, vil jeg sige, men min søn, når han havde ondt i halsen, da han var mindre, så lige sådan en ske med honning her, og det kunne altså kurere ret meget, vil jeg sige, af græshals og alt muligt, så
det kan godt være, at jeg ikke er så glad for, at jeg blev stukket i år, men bierne skal jo ikke have skyld for det. Jeg kom jo til at glemme bien, da jeg plukkede noget lyng, så jeg blev stukket, da vi var på vej hjem fra sommerferie. Men de er tilgivet, bierne. Jeg er godt nok også træt, og har egentlig også ret ondt i hovedet. Jeg ved ikke, om det er sådan lidt trykkende i vejret i dag. Måske det her med at luftfugtigheden igen, fordi det har småt dryppet og regnet lidt, at den så bliver så høj. Ja. Måske skal jeg lige have en kop kaffe. Måske det kunne gøre et eller andet. Det tror jeg. Lækkert. Nå, jeg er ligesom ude over i atelieret, og jeg har faktisk lagt sådan et sengetæppe på her i sådan en sandfarve her. Det ligner sådan lidt en hørfarve. Det er lidt svært at lægge noget på, men det er nok fordi, jeg har sådan... Jeg skal lige have manden til at hjælpe mig ved at få det rigtig lagt pænt på. Fordi man skal næsten bruge et par ekstra sæt hænder, fordi det er sådan lidt med madrassen og sådan noget. Jeg har 2 madrasser på her. Men jeg synes, det gjorde lige et eller andet i stedet for det hvide lagen der. Nogle af jer har set inde på Insta måske, at jeg har fået hængt skabet op der. Andre har ikke. Altså bordet er jo blevet hvidt, og jeg har skiftet rigtig meget ud, der var sort før, som så er blevet hvidt. Og bordpladen er jo også hvid og sådan, og ja, jeg har fået ryddet lidt op i et meget rodet. Mit rodede hjørne, det er blevet ryddet lidt op her. Der er nok nogen, der vil synes, at det stadigvæk er rodet, men det er mere organiseret rodet nu. Det er jeg har forskellige ting, som jeg bruger en gang imellem. Kurve og alt muligt. Og lidt trærester, noget lækkert træ, jeg nogle gange også kan bruge til alt muligt. Sådan noget, der har den rigtige farve og så videre. Og et staffeli, jeg købte forleden også. Ja, så der er nogle gange bare nogle ting, man lige er nødt til at have stående. Og så må man se. Nå, enten tordner det der igen, eller også så at når det kører over vejen derude. Jeg ved ikke, om I kunne høre det. Det var da godt nok højt. Jeg tror, det er tordenvejr. Det kan jeg se på Milo der. Nå, men det er jo sådan en tid, hvor det bare tordner lidt indimellem. Det er også lidt smålummert derude. Men jeg ved ikke, hvad I synes. Jeg synes, det er blevet super hyggeligt. Og jeg synes, det har lysnet lidt på det hele, at det er blevet hvidt. Altså, det er ligesom det har lettet lidt. Det var sådan lidt dystert, man kunne ikke se tingene, der stod på bordet. Nu synes jeg, der er en god blanding, og jeg er jo godt tilfreds med farveskalaen også. Det kan I sikkert også godt se, at der er jo en rød tråd igennem det hele. Og det her det er lige mig, så ved I hvad der er? Der er klar til at male over nu. Nå, jeg har stadigvæk lidt tapetrester tilbage, og jeg gemmer det, fordi jeg har måske en idé om at få lavet en lille en kasse en dag i det her tapet noget også. Så nogle gange så gemmer jeg altså lige, hvis jeg har en rest af alt muligt. Man kan også bruge det, når man laver kort og sådan noget. Så. Men du og jeg, Milo, skal vi lige gå ind og kigge lidt på, om det tordner eller hvad det gør. Og ja,
Vi er jo ved at få gravet fjernvarme ned, så det er status her udenfor. Der er gangbro, og der er en voldgrav rundt her, og nu begynder det for alvor at regne, kan jeg mærke, så nu er det med at komme indenfor, inden jeg bliver bladdervåd. Det gider vi ikke, vel Milo, men det er ikke sådan rigtig, stylet her, kan man sige. Der bliver ikke så meget efterårsstyling lige nu. Det hele er sådan lidt træls herude, men det skal nok blive godt igen. Og prøv at se druerne her. Ej, jeg må indenfor, det regner ret meget. Så ja, og så har jeg sådan lige stylet lidt færdig her. Der er kommet de her, der er tæpper hernede i kurven, og jeg tror faktisk, det er i Blauersen begge to, de her tæpper her. Og så er der lidt bøger, jeg bare har taget omslaget af, kommet snor på. Kunstig stearinlys. Mine blomster fra sommerferien, jeg købte med lidt med henblik på, at jeg faktisk allerede havde en idé om noget med blå heroppe. Sådan en blågrå. Og en lysestage, jeg også har fundet for nylig. Det synes, den passer lige godt sammen med træfarven der. Og så har jeg også hængt herover. Har jeg lige nu hængt lavendlerne op, som jeg lige har købt. Jeg synes, de er så smukke og dufter dejligt, så de får lige lov til at hænge der, og de er tørre, så de smitter ikke af på væggen eller noget. Men altså, jeg synes egentlig lige, når man ser sådan et view her, man kommer ind, så synes jeg egentlig, det ser meget hyggeligt ud, og det er det bestemt også. Jeg er glad og lykkelig for, at jeg har fået tapetseret, og glad for sengen, nye madrasser, faktisk det hele herinde, så jeg synes, det spiller nu. Det har også taget lidt tid at finde de rigtige ting. Jeg mangler jo stadigvæk stolen, og jeg lever lige med, at jeg har den her nu. Og man sidder godt i den, og det er hyggeligt, når man lige tager en kop kaffe med op og sidder også herinde, og man kan lige sidde og hygge sig og tage sit tøj af og på. Så en eller anden form for lækker lænestol her vil være godt. Jeg vil gerne finde en, der har lidt den der læderbrune farve der. Og det skal jeg nok finde. Det er rart at have noget at gå på jagt efter derude, når man er ude og kigge lopper. Så ja. Jeg er ved at varme lidt kylling fra i går og har nogle kartofler i ovnen. Om lidt så sidder jeg herinde og laver vlog til jer og redigerer den i aften og vil hygge mig med det, og det glæder jeg mig til. Og ja, der er dimset lidt. Jeg har jo lige dimset de her blomster over i, altså sådan nogle, hedder de asters? Jeg tror, de hedder asters. Eller krysantemum. Jeg kan skidse ikke huske, hvad de hedder. Men de holder forever, også når man får min buket. Folk der siger, at jeg ikke har farve i mit hjem. Hvad er det her for en farve måske? Altså, jeg vender mig også lidt til det. Jeg skal sådan lige... er det nu... Okay, selvfølgelig må der være plads til det. Så ja, jeg har allerede fundet computeren frem der. Og ja, nu... der er tændt hyggelys og sådan... jeg synes altid, det er så hyggeligt her i alle rummet, også om aftenen. Vi sidder her bare for lidt. Men altså... Der er hyggeligt her. Og lidt lys kan gøre meget. Det er altså virkelig, virkelig bare rigtig blevet efterårsaktivere her til aften. Men den her video, den er ved at, og den her dag, den er ved at nå til vejs ende. I morgen er det torsdag. Der står den på fodbold. Der er fodboldmor. Jeg skal hente Emil på et tidspunkt, og så skal vi ud og se noget fodbold. Eller han skal spille. Han er sat på banen, så ja, så det bliver lidt dejligt. Så håber jeg på lidt bedre vejr, end der er i aften. Kan I ikke bare have en rigtig fantastisk september? Jeg vender helt sikkert tilbage, inden den her måned den er færdig. Men nu er vi i gang. Kan I passe på jer selv? Nu vil jeg gå ud til min mad. Det var derfor, der lige var et ur, der ringede før maden er færdig. Så nu skal jeg simpelthen noget at spise, og så skal jeg til at redigere til jer. Og så ser vi, hvor langt jeg kommer i dag. Kan I have det godt? Pas på hinanden. Hej hej.